Hvad siger dine omgivelser? Der var mange, der mente, det var spil af tid, fordi de troede ikke, jeg ville finde noget. Selv min vejleder var skeptisk. Fedt, han bare er gået med den alligevel. 15 procent, det er jo, altså, det er jo udslagsgivende på, til folketingsvalg, tænker jeg. Det er da helt vildt. Morgen. Prøv at det er en lille bitte ting, og det er et lidt forskernyt. Det kan tit blive en stor ting, sådan noget. Forskningsnyt. Muskelmænd er mere tid. Muskelmænd, jamen, det kan jeg da kun skrive under Ja, det er, og det er rigtig godt for højredrejningen i det her program. Tøfbladet har den, så du ved det godt. Så er nogen, der ikke er muskelmænd. Mænd bliver i gennemsnit 15% mere højreorienteret <laughs> af at træne deres overkrop. <laughs> <laughs> er det genialt? Det konkluderer Jesper Svare Nissen i sit speciale på statskundskab. Ja. Øhm, Jesper Svare Nissen fik 98 mænd til at træne i to måneder. Halvdelen var en kontrolgruppe, der løb og cyklede. Den anden halvdel trænede overkrop. Før og efter de to måneders træning testede han deres Social Dominance Orientation, SDO. Og det er åbenbart sådan en, hvor meget er man tilbøjelig til at mm, mm, føle, at der skal omfordeles mm, mm, i samfundet. Mm. Og den populære tak kan sige, stemmer du til højre eller venstre? Ja, det synes jeg er fair. Og så bliver der spurgt, hvad kom du så frem til? At du kan træne dig til at blive mere højreorienteret. Det er jeg sgu lidt syret, siger Jesper Svare Nielsen. Hvor meget rykker træningen? 15%? procent. Wow. Hvad siger dine omgivelser? Der var mange, der mente, det var spil af tid, fordi de troede ikke, at jeg ville finde noget. Selv min vejleder var skeptisk. Fedt, han bare er gået med den alligevel. 15 procent, det er jo, altså det er jo udslagsgivende på, til folketingsvalg, tænker jeg. Det er da helt vildt. Og så meget, desto mere grund til, at du kommer tilbage til CrossFit, fordi vi skal jo holde højre Jamen, det er også det, han siger Jeg kan ikke her. sidde her og løfte hele læsset alene jo. Han siger, Jamen, det er det, nu, har, jeg købt mig ind i et dyrt kvarter. Som det blev bemærket, du er fartroende tæt på Butchers nu. Ja, både det, plus jeg nu er jeg ude af kløerne på, på indslisten. Øh, Vesterbro er en rigtig crossfit bro. Ja, det er det meget. Så bliver jeg spurgt hvad kan man bruge konklusionen til? Ja, det er lidt for sjov, hvilket er vildt nok at sige til sit speciale på statskundskab. Det synes jeg er meget ærligt. Det er helt vildt. Men en borgerlig regering kunne jo sørge for, at arbejdsløse kommer i aktiveringsforløb i fitnesscentre. Og så kunne man jo håbe på, at de bliver mere højere tid med tiden. Det er jo en gråzone i forhold til, om det er valgmanipulation. Fuldstændig. så er der gratis crossfit til alle. Men det er, jo også, altså, det er jo sjovt at få et tal på. 5 procent, det er jo også... De her gamle øh, stereotyper og forudindtagigheder omkring øh, øh, bøfmænd. Yeah. Bøf Den er måske lidt på at træde yeah. og de, Jeg det. Jeg vil det, jo det... påstå, at du godt kan være jacked og swole, og så samtidig være i kontakt med dine emotionelle sider. Jo, og det, det sker jo også bare i takt med, at der er flere og flere, der går i gang med at træne. Altså sådan mere seriøst. Altså, så bliver det jo også bare et mere diverst Ja, Nå så muskelmændene, de holder højere drejning. Muskelmændene er højre og højre drejning, og det er godt at høre. Det ved jeg, ved ikke om jeg falder i kategorien muskelmand. Jamen, har du kunnet mærke noget? Ja, for det, du havde jo også en periode, hvor du ikke rigtig den store træningsmand. Nej, jeg var jo, jeg var jo langt mere øh, konservativ liberal øh, vanvittig i gymnasiet, ja. end jeg var. har vi snakker om mange gange ja, også, når ja. du flytter over, når du tager over broen og flytter til en større en stor by. Ja. Sorry, jeg kommer for os. Du, du bliver bare mere socialt anlagt og mere øh, føle-føle-fællesskabsorienteret, ja. når du bor i en by. Det, ja, det gør du. Det er der ikke to meninger om. Hvor man ellers historisk set vokser op med den der med, at øh, når du, hvis du ikke er rød som barn, har du ingen hjerte, og hvis du ikke er blå som voksen, har du ingen hjerne, alt det der. Det, det, det er egentlig meget modsat, synes jeg. Men det kommer an på, hvor du bor hvad jeg du tror laver. Jeg tror også, jeg tror, hvis du var flyttet den anden vej, så var det... Det er jo det, man ser i alle lande. Altså, du kunne se det med Orbán også. Altså kæmpe består på landet i Ungarn. Jeg forestiller mig lidt alt af landet i Ungarn, ud over ja, ja. Postaden, men, men det, er jo, det går jo igen i hele Europa, og hele verden jo. Altså, ja. hvis man spørger folk, men dem, der bor på landet, skal bede dem om noget mere højere antaget? Jo. Jamen, jeg vil da godt, jeg vil sige, at der er nok 15% mere højere drægen, end du er. Ja, men det skulle sgu lidt forskelligt. Jeg tror, vi er i det hele taget nogle Men det ord, ændrer sig jo nu, hvor du er kommet ud af det plankommunistiske bofællesskab. Kæmpe tab af content for programmet her, at du flytter fra store ledere. Ja, lige der er det selvfølgelig, men altså. Har du købt det på AirTags, eller kan jeg nu give dig et par i, i ja, men... indflyttergave? Nej, der er flere, der har, har skrevet jeg har... om, jeg kan få et banner op på huset. Altså et stort banner. Oplagt. AirTags har købt bakkerne i Castro Lufthavn ved Security. <laughs> Er de dernede? mærke til det næste gang, du flyver. Nej, det har jeg ikke tænkt over. Der står Airtox på alle bakkerne. Det er for sygt. Æ, en god ting for højredrejningen er, at det kvarter, jeg har ind i på et tidspunkt, der boede god gamle Marie Krav i mange år. hun bor der ikke mere? Nej, hun er desværre flyttet. Skandaløst. Men, men hun havde en rigtig flot flagstang. Som, ja, så, kommer du og tager over, så I synes. holder højere fordeling. Ja, og den, øh, jeg vil have reetableret den flagstang, hun ligesom havde, som var åbenbart lidt en torn i øjet på nogle af beboerne. Det skal du bare gøre. Ja. Du er ikke flyttet ind, før du har gang i en nabokrig.